Skal du være med til at bygge draft? Sæt mig ned, din fede satan, eller jeg nakker dig og springer en atombombe på hele dit stamtræ. Det tager jeg som et ja. Hvad for en formation skal jeg tage? Det er ikke et svar. En svævende dildo. Skal vi gå med en 4-1-4-1? Det er en 4-1-4-1, ja. Skal vi gå med den? Skal vi det? Hvad mener du 4-1-4-1? Er det din vægt eller sådan noget, din flodhest? Giv mig mad, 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 giv mig mad. Kiara, vi skal vælge en spiller. Så jeg har lidt brug for, at du kommer herhen, ellers kommer vi ikke rigtig nogen vej. Og vi er altså kun med den allerførste. Hun går sin vej. Okay. Kiara, hvad skal vi tage? Skal vi tage Gomez? Eller Bale? Eller Messi? Vi skal tage Messi. Eller Di Maria? Eller Piqué? Hvem synes du? Tag nu bare Messi og kom videre. Er du mongol eller hvad? Det ser ikke rigtig ud til, at hun gider samarbejde, så... nu har jeg fået min titel. Så lad os bare fortsætte. Vi skal have en øjeblik her. Let's go. Lad os bare komme hurtigt igennem den. Okay, jeg tror, vi går med en Serge Aurier. Her måske. Jeg havde næsten ikke glemt, at Klein spillede for Liverpool. Det er faktisk lidt vildt. Okay, here we go. En Carles Puyol alligevel. Den tror jeg er rimelig, den tror jeg er rimelig lige til højre benet, og tager den der. Næste spiller, og vi kan jo passende fortsætte med noget, hvad hedder det? Skal vi vide, om det så skal være Lenglet, eller Umtiti? Lenglet er forholdsvis hurtigere, og jeg tror, jeg gør en forskel i det, hvad hedder det, i den lange ende. Så jeg tænker, det er ham, vi tager. Venstrebakken her, der er jo så ikke rigtig lige frem. Der er en Grimaldo. Der er jo det franske link, hvis man lige gør sådan der. Og faktisk også, ja, grønling oven i købet, fordi han sådan set er jo et icon Puyol. Perfekt. Så har en målmand her. Det var så ikke lige så fedt. Hopper videre til en CDM her. Der er en del enige, og der er altså en Jorginho. I alle sammen, jer der følger med i Kongen af Premier League, I ved hvor fucking meget jeg elsker Jorginho. Jeg tror dog ikke, han er det bedste valg her. Det ligner altså en Banega, vi er ude i. Hopper videre på CM og Toni Kroos. Ja, ved du hvad? Det er sgu ikke så dumt igen. Er jeg igen, altså ren La Liga, så længe vi kan køre det, så er det jo faktisk perfekt. Og her har vi så... Så der er jo en Hector her, der her. Det er jo faktisk ikke så dumt kort igen, han har trods alt. Så hvorfor ikke gøre det? Venstre midt mangler vi her, så mangler faktisk bare lidt angriber, før vi har startelveren på plads i hvert fald. Og vi får Christian Theo. Det er faktisk... Det er jeg stor fan af. Han har faktisk et ret decent kort. Han er hurtig i hvert fald, så meget kan man sige. Og heroppe foran... Mbappé havde været vildt at få ind, men... Ja, jeg tror, det er lidt for sent nu, at vi skulle begynde at køre en helt anden liga. Så det er nok bare Suarez, der er det mest oplagte valg. Det kan være, at vi kan få noget nyt ud på bænken her måske. Vi skal i hvert fald lige have en målmand. Der må vi meget gerne få en bedre en, og vi får... Så vi får ham her... Vaclik. Eller sådan noget i den stil. Vaclik. Ja, sikkert noget i den stil. Han giver fuld kemi, så det er jo faktisk ikke så dumt igen. Vi skal rigtig gerne over have en højre bak også nu. Vi får altså... Kieran Trippier. Okay, det er decent. Har linket, og vi har faktisk fuld kemi på holdet nu, så langt så godt. Nu er det sådan set bare, om vi kan få ligesom forbedre selve spillerne på holdet. Der er Sergio Roberto, så stor fan, jeg skulle heller ikke have ham. Så vil jeg sgu nok hellere sådan en som en David Alaba faktisk. Ret sygt kort, han stadigvæk har 85 rated der. Og her, okay, der går vi vel bare efter en simple rating i Bakayoko. Ikke så meget at komme efter der. Næste spiller her, en Rakitic? Ikke dumt. Faktisk hellere have ham end i hvert fald en Hector Herrera, så det er noget i hvert fald. Kunne rigtig godt bruge... Come on, man. What? Det er ulækkert at skulle sidde og vælge mellem dem her. Jeg tror dog, den falder på Neymar. Super sub i værste tilfælde, så det er måske ikke så slemt igen faktisk. Får endnu et spillervalg her. Giv os nogle La Liga-spillere. Come on, man. Mohamed Salah, tror jeg sådan set, det er nok bare det nemmeste valg, det ved jeg godt. Okay, let's go. Umtiti får vi, nej, undskyld. Det er ikke derfor, jeg tænkte, at vi stadig mangler en centerback. Det gør vi ikke. Når man så er valget jo faktisk sindssygt nemt, så er det bare Courtois, vi skal have på mål. Perfekt. Let's go. Okay, mangler meget få spillere endnu. Det kan være, vi lige kan nå at få det sidste opgradering herind. Er det lige noget, så ikke her? Altså, Rodri er faktisk god, men... Det er bare sådan, at han... Ja, han har... Det er faktisk kun én spansk spiller, der er rundt om ham. Jeg troede, jeg nu håbet på, hvis alle de her fire spillere rundt om ham var spanske, så kunne det jo godt være, at det kunne gå andet sætte ham ind. Det fungerede så ikke. Okay, så må vi se, om vi... Nej, det gør vi... Okay, ved du hvad? Jeg tror ikke, det bliver bedre. Jeg tror ikke, det bliver bedre end det her. Har to spillere endnu, så skal... Altså, det skal virkelig være nu. Jeg sagde, det skal virkelig være nu. Oh my... Fucking god, what? Så får jeg det her valg til sidst. Are you kidding?
hitting me. Okay, well, det bliver ikke Ibra, det bliver ikke Aguero. Så den står mellem Carvajal, Hazard og Giggs. Så Giggs er et latterligt godt kort, faktisk. Har han kun 3 sin skills? What? Jeg troede Giggs var meget, havde et meget bedre kort end det, faktisk. Det er jo ikke så godt lige pludselig. Men så er det enten Hazard eller Carvajal. Spørgsmålet er, hvad er vigtigst? En bedre højre, eller en bedre venstremid, eller en bedre højre bak? Tror faldet, valget falder på en bedre venstre ving. Okay, så skal vi bare lige have en træner også. Sidst. Men ikke mindst, og formentlig ja, bare en, der giver så meget kemi som overhovedet muligt. Det er jo faktisk fuldstændig ligegyldigt, fordi ja, vi har jo fuld kemi i forvejen. Okay, det bliver sådan her, 186 rated. Vi skal selvfølgelig lige se, om vi kan gøre det bedre. 12 seconds later. Ja, okay, der var faktisk ikke så meget at komme efter der. Vi får den op på en 187 rating, fordi jeg lige så der lige bedste spiller over på bænken. Det er jo faktisk ikke så dumt igen. Vi kan se, at holdet er altså således her. Courtois, Trippier, Lenglet, Puyol og Grimaldo, som heldigvis får det her grønne længe fra Puyol, så det er faktisk skidelækkert. Så har vi Banega, Rakitic, Kroos, Messi, mine damer her på højre med. Det bliver vanvittigt fedt at prøve ham igen. Hazard ud på venstre midten. Jeg har lige skiftet Kroos herover, så han får det grønne længe til Hazard, så der er fuld kemi der også. Og så har vi selvfølgelig The Guy op foran Luis Suarez. Så igen, altså det kan være, at jeg laver nogle udskiftninger, når vi kommer ind i kampen, men det bliver ikke til at starte med i hvert fald. Det bliver først senere, hvis der er nødvendigt, hvis der er brug for det. Så hey, ja, lad os bare komme i gang. Og det her er holdet, vi møder. Uha. Okay. Det er ikke dårligt. 3 icons på 3 informs, som er købet. Også ret højt rated hold, selvom det kun er 86 rated. Okay, vores er faktisk højere rated. Oh well, det skal nok blive en spændende kamp. Ah, fuck, der satte sig lidt der. Det er nødt til, at Courtois kommer ud stærkt. I første omgang, han ligger stadigvæk ned. Kan du komme op? Kan du komme op, Courtois? Hvad laver du nede på jorden, mand? Hazard her. Ser løbet, Hazard, han skal, okay, ved du hvad, han får den sgu igennem, Hazard her, kommer ind mod en mål, mand, og vi gør det til 1-0, my man, Eden Hazard, let's go, du må stadig gerne komme tilbage til Chelsea, please, hvis du har brug for, hvis du ikke føler, det går godt i Real Madrid, så bare kom tilbage, please, vi har brug for dig, what a goal, faktisk, okay, jeg skulle selv sidde og kommentere på replayet, det gav os modstand, altså ikke, okay, det er egentlig bare prøve at sige, det var skidegodt lavet, Luis Suarez modtager bolden og sender Hazard i dybden, og overraskende godt afslutter Hazard derfra faktisk. Okay, nu skal vi så ikke, vi skal ikke have kick-off mål. Det kan vi simpelthen ikke have. Det kan vi ikke have. Okay, godt Lenglet. Godt kæmpet. Det er køligt lagt af Toni Kroos, det der. Ja, altså Kroos, jeg vil egentlig gerne sende dig, men altså jeg føler ikke, det vil gå så godt. Har Suarez her i stedet for Kroos. Finder Suarez igen, der skal være 2-0, og det bliver der også. Det er så det, han kan, Suarez. Det gør, han ikke er hurtig eller noget, men altså, han sparker den bare i kassen, når han får den. 2-0 står den til, altså, han faktisk et godt angreb, de laver ordentligt købet også. Det skal vi altså lige have lidt credit for, hvis vi kan få lov til at se replayet igen, selvfølgelig. Den her gang, det kan vi faktisk godt. Ikke så meget, vi ser det, men stadigvæk. Det er vanvittigt godt sparket ind. Ah, men det her er det lækkert spil. Det her er simpelthen for lækkert spil, altså. Ser lige nu Messi i dybden her. Der blev vi så ret hårdt læst. Vi får den sgu igen. Luis Suarez. Nej, jeg kommer igen med Luis Suarez. Det skulle jeg have vidst. Vi prøver igen alligevel. Nej, Suarez. Kom igen. Nej, hvorfor? Okay. Fanden, jeg ved han. Jeg prøver at satse lidt, men det var eddermame langsomt at styre mine spillere der. Stærkt taget i første omgang, men i anden omgang. Hvor er det bare fucking bullshit, det der, altså. Først og fremmest, den måde, han kommer igennem på, det var så latterligt, fordi jeg stormer frem med Lenglet. Det medgiver jeg. Men han er simpelthen bare, altså, som om, at man bare skulle dreje en tank rundt, altså, så skal man på sådan en lortet rebound-mål, for fuck's sake. Vi er nødt til at storme op her, det gør vi også, så det giver på det. Let's go. Og vi ser ham. Jeg ved ikke, hvem det der er. Det er simpelthen Toni Kroos. Finder Rakitic og gør det til 3-1. Og min modstander, rolig nu, der er styr på det. Let's go. Det er så vigtigt, at vi kommer på 3-1 igen der, fordi I ved, man kommer foran 2-0, lukker et enkelt mål, og man tænker, oh shit, så smider man den, I gør. Men vi kommer altså på 3-1 her. Jens Bak, her hvad der ligner, nok bliver den sidste chance. Okay, det bliver det der så. Og så bliver det altså fløjtet af her. 3-1 vinder vi fuldt fortjent her. Det er godt været, at min modstander havde en hel del chancer her og der. Men altså, han blev aldrig rigtig farlig. Score på et lorte, heldigt rebound-mål. Og så er det altså også der bare med 3 altså,
knivskarpe angreb, scorer 3 mål og vinder 3-1. Men ja, vi kører selvfølgelig bare videre her, og vi møder i næste kamp. Okay, endnu et svært hold, faktisk et endnu sværere hold. Han kører simpelthen, okay, han kører så Cancelo på CDM. Okay, fair nok. Udover det, så har han altså 3 icons. Igen, han har også Carlos Puyol, Messi, Suarez op foran. Det kan så godt blive udfordrende, det her. Lige præcis er det her, det er lækkert spil. Ivan Rakitic til Luis Suarez. Gør det til 1-0. Let's go. Simpelthen et endnu engang bare et knaldgodt veludført angreb. Og score altså til 1-0 her igen. Den skal vi altså lige have i langsom gengivelse igen, fordi det er simpelthen en god aflevering frem til Rakitic. Der afleveringen til Luis Suarez, ja, den er så simpel som noget kan være. Det samme er afslutningen og 1-0 til os. Come on. Et lidt dum måde, vi smider bolden væk på. Det er Messi, vi scanner og kommer af. Han gør det til 1-1. Ej, hvor er det bare løgn, det der. Altså, det er simpelthen så utroligt dumt mål at lukke ind. Fordi jeg takler ham først og fremmest med Grimaldo. Lidt heldigere, han får bolden igen der. Og altså, jeg har jo læst den hele vejen alligevel. Så kan vi bare ikke lukke ned for ham. Det er simpelthen utroligt, det der. Ja, det er godt spillet. Det værste er, jeg har læst den hele vejen. Salah der gør det til 2-1. Come on, altså. Ah, hvor er det utroligt. Hvor er det utroligt, fordi jeg æder med, at vi spillede godt hele kampen, og jeg aner ikke, hvad min forsvar laver der, men altså, okay, hey, altså, ja, fair nok, sådan er det åbenbart. Han kan jo så heller ikke, altså, han kommer, jeg føler simpelthen, han kommer simpelthen igennem. Oh my god, nej. What? Jeg sidder lige og kommenterer på, jeg sidder literally lige og siger, at min modstander kommer igennem på alt. Han får alle bolde igen. Så er vi altså også der. Oh my god, okay. Altså, okay, ja, yeah, fuck it. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det har spillet nogle gange, altså for satan. Heller bliver jeg fløjet til lige bagefter. Hold nu. Åh, det er simpelthen. Puha. Oh well. Der er en udskiftning, vi skal have lavet. Ham her, den her mand her, I'm sorry to say. Det kan godt være, han spillede sådan okay første kamp. Hold kæft, han har været elendig i den her kamp her, mand. Der skal være udskiftninger, der skal være lige nu. Vi skifter altså Neymar Junior ind på toppen i stedet for, at der ikke er så meget andet for. Jeg tror også bare, det er det, vi gør. Oh my god. Seriøst, det er every fucking ball, mand. Hvad sker der? Hvad laver Neymar? Jeg sidder og spammer rundt for at hente den væk, og my man, han stiller sig op sådan her i feltet på et hjørnespark. Og så scorer Luis Suarez på nedfaldsbolden. Det var det, der skete der. Yes, det var fedt. Åh, det er godt spillet det her. Toni Kroos simpelthen, mine damer. Okay, fedt. Det er så godt at se, at det kan godt være, at det ikke kun er min modstander, der får bullshit-mål. Det er så også mig. Hvad laver fanden så der? Han ligger den bare lige på et sølvfad for Toni Kroos. Men altså, hey, jeg tager det sgu gerne. Vi er simpelthen nødt til at lave nogle flere udskiftninger hurtigt her. Bare fordi, at altså, nu vi er alligevel kun bagud 4-2. Det kan sgu godt være, at vi kan nå at skabe et eller andet. Så jeg synes, vi først, i hvert fald først og fremmest, at vi skal have Mohamed Salah i stedet for en Tinkan Rakitic der. Nødt til at satse fuld offensivt her, så bare lige i stedet for Banega, lige Rodri, fordi, ja, hvad hedder det, Rodri, han er trods alt lidt bedre. Neymar her, ja, lækkert lavet, lækkert, ja, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg selv vil her, men vi kommer igennem, nej, Mohamed Salah, kæmpe mulighed, og så, han, det er så godt nok hans højre ben, men stadig skyder den lige på Van der Sar, for fuck's sake. Okay. Yes. Altså, okay. Jeg så også bare nået det punkt nu, hvor altså, jeg satte så literally bare for en sagt. Jeg flyver bare ind i ham. Så det kunne nok godt undgå det mål der, hvis jeg bare lige havde taget mig lidt sammen. Men altså, jeg er jo nødt til at satse på en eller anden måde. Ah, well. 5-2 bliver der flittet af her. Det lyder lidt voldsomt at sige 5-2. Taber 5-2 her i anden runde det her. Det skal lige siges først og fremmest. Altså, det var sgu ikke ufortjent. Det var som sådan ikke det. Men jeg synes egentlig ikke, at jeg spillede en god kamp overhovedet. Det gjorde min modstander sådan set heller ikke, men altså, det var sgu færdig nok, han vandt at the end of the day. Jeg synes bare, det var lidt, lidt komisk, at han bogstaveligt talt bare får alle anden bolde. Det hedder med nogen lortebolle, han scorer, men altså sådan, at det, igen, jeg klager ikke. Det var sgu meget sjovt at spille anyways. Rewards her, vi får altså, wow, det er sgu ikke, det er ikke engang fordi, det er særligt dumt, altså en 5K-pak og en Jumbo-guldpak, jeg ved ikke, sådan en 12,5K-pak eller sådan noget der.
Altså, i forhold til at ryge ud af en runde, så er det sgu ikke fordi, at det er vanvittigt dårligt. Lad os se. Skal vi have en walkout her? Okay, det bliver et board. Hey, I'll take it. Tysk angriber, og det bliver Timo Werner. What? Lol. Okay, jeg faktisk overskår, at han alligevel kun er 83 rated. Men what? Hvordan er My Man kun 83 rated? Han er jo sindssyg i real life. Oh, lad os se, hvad han går for. Han går for 43k. No. What? My Man går for 43k. Jeg har brugt 15k på draft. Jeg var ude anden runde, og jeg får profit. Let's go. Hvor er det fucking vigtigt. Hey, altså, I ikke kunne give mig bronzespillere i resten af pakkerne her, og jeg vil ikke have noget at klage over overhovedet. Hvad sker der, man? 3-4-K alligevel synes faktisk ret vildt, han går for så meget. Næste spiller her, det er en rare spiller. Det er lol. Okay, vi får lige den, hvad hedder det, angriber-duen fra RB Leipzig her. Lad os se. Paul, Paulsen kan sgu ikke gå for så meget igen. Kan han det alligevel? Måske max 1K, hvis vi er heldige. Han går for 850 coins. Okay, fair nok. Så er der ikke rigtig noget i at sælge ham anyway. Jeg synes, jeg bare sende ham til klubben. Okay. Altså, hey, det er decent. Så har vi den sidste pakke her, Jumbo guldpakke. 24 kort i, faktisk ret mange kort, vi får her, så altså, om det bliver noget godt at lege, stadig altid lækkert at få. Få ud i anden runde af en draft, det synes jeg stadig er vildt at tænke på. Lad os se, hvad det bliver her. Det bliver altså en, okay, det bliver Petagna. Ja, okay. Ikke det bedste, men igen, altså, jeg kan overhovedet ikke klage. Resten af pakken ser sådan her ud, ja. Det er sgu fint. Det gode ved det er, at det er en masse spillere, jeg får i klubben, som jeg kan bruge til noget squad building challenge osv. på et tidspunkt. Så alt i alt er det faktisk virkelig positivt resultat, vi kommer ud med. Oh well, det var altså det for den her video her. Igen, sjovt lille challenge, jeg prøvede her. Eller challenge, hun... Well, okay, hun var med på kameraet i meget få sekunder. Jeg skal faktisk lige have fat i hende igen, for vi skal lige have en thumbnail. Jeg synes faktisk, det var meget sjovt at spille for en gang skyld. Lidt bullshit må vi taber anden kamp på, men altså, det er ikke noget, hvor jeg sidder og skaber mig og smider med controller og alt muligt. Det var trods alt fair nok. At vi så ordentligt køber ud i anden runde og pakker Timo Werner til over 40k. Altså, det kan man satanemme ikke klage over. Men ja, det var altså det for den her video her. Hvis I har nogle andre draft challenges, du tænker at se, så lad mig endelig høre, hvad I har tanker omkring det nede i kommentarerne. Smid endelig alle jeres idéer. Altså, det kan være det mest random. Altså, jeg har lige lavet en fucking challenge med min kat. Altså, der er ikke grænser for, hvor random det kan være. Eller, okay, måske lidt. Udover det, så er der ikke mere at sige end tusind tak, fordi at ligesom alle sammen, hvis I har en nyt video, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.